og velkommen til den her video. I dag har mig og min ven, må jeg sige det nu? Nicolas, vi har været nede og købe den her, og nu skal vi reagere på den. Det bliver spændende. Ja. Se, hvor stærk den er. Eller sur hedder det. Så hvis I ikke har smagt det her eller set det, så ser indpakningen sådan her ud. Og hvis der ikke er nogen, der har set min lille sketch om ham her, som vi er i gang med at spise, ja, så gå lige ind og se den på min kanal. Ja, og subscribe og abonner. Og like videoen. Det vil vi blive rigtig glade for. Ja. Eller det vil jeg blive rigtig glad for. Ja. Nu fandme op. Nu klipper vi fandme lortet over. Sådan der. Sådan der. Så starter Og vi. du lad være med at putte den ind i munden, før jeg er klar. Okay. Og det er simpelthen Sådan en her lille en, den ser ud. Så den skal vi lige prøve at reagere på og se, Skål. hvor sur den egentlig er. Ja. 3, 2, 1. Jeg byder simpelthen over med det samme. Ikke helt så sur. For mig er den lidt mere sur. Jeg troede, den var lidt mere sur. Ja, men Ja. ja. På grund af, der står toxic waste på den. Ja, den er sur, men det er ikke det værste. Det er det ikke. Det er ikke det værste. Nej, det er det bare ikke. Men vi har nogle flere ting, som vi gerne vil teste. Ja, Så du bliver bare lige der. okay. Så prøver vi lige nogle andre ting. Og se, om det er godt. Det ved vi jo ikke helt. Det bliver spændende. Og som sagt, det her er min ven August. Vi prøver ting sammen med. Så har vi den her Lemon lime. Lemon Lime Prime. Og hvis der er nogen, der spørger, hvor jeg har fået dem fra, det er ikke Føtex. Det er fandme fra USA af. Ja. Og så har han den blå her. Det er Blue Raspberry. Den er okay. Ja, den er okay. Og så har, Så han, han den her den røde. Hvad nu den hedder? Circle Punch. Og så har vi den her orange. Den er ikke helt så god. Orange. Ja. Ja, den er okay. Okay. Ja, fint nok. Den skal vi lige prøve. Skal vi ikke lige vende kameraet rundt, så de kan se, at vi... Ja, så nu skal vi prøve Vi starter med den grønne. den grønne. Okay, den skal vi prøve. Så I ikke tror, vi sliver, så gør vi det lige her. Sådan der. Og som sagt, vi har ikke smagt vejen. Eller... Ja. Vi har ikke smagt sådan... Jeg har ikke smagt det sådan. Jeg har kun smagt det en gang, og det er den blå her. Ja. Så det her er Nicolas' glas, Og så er det her min vens glas. Ja. mit glas. Lad os smage. Hvad fanden sker der? Jeg har stadig den der. Ja. Ja. Den er okay. Den snakker du om. Smag. Lemon lime
Ikke anbefales. Nej, ikke anbefales. Smager af rævepis. Så den her kommer lige herind. Den. Og så nu er det den her, den røde, vi skal prøve at smage her. Og jeg har hørt rygter om, at den er ikke helt så god. Den grønne, den er faktisk god. Lidt. Så har vi den her. Det her det er mit glas med den røde her. Og som I kan se, vi lyver ikke. Det er Rigtig prime. Ja. Skal vi smage det? Ja, lad os prøve at smage det. Den er også god. Jeg ved ikke, hvad der er galt med smagsvagt, men jeg kan ikke lide den. Ja, den, som sagt, den er rigtig god. Kan anbefales. Ej, det kan den ikke. Min ven her synes ikke, den kan Jeg synes, den smager lidt af rævepis. Jeg kan bare ikke lide sådan. Og så er det den, Jeg er ikke helt så hyped. og så tager vi den blå her, Blue Raspberry. Shit. Den har jeg hørt er rigtig god. Ja. Den er i hvert fald mellem, synes de fleste. Så Jeg ja. har faktisk en til. Ja. Det er specielt glæder mig til. Glæder du dig til den? Ja. Shit. Nå, skal vi... Nu skal vi prøve den blå prime. Den blå. Se, om den er god. Eller, ja. Skal vi ikke også lige sætte skala på den? Den grønne vil jeg give 1 ud af 10. Jeg måske give den en 3'er. En 3'er. Den røde... Den giver vi en 5,5. Ej, det er fandme en 3,5-4 eller sådan noget. Ja, og som sagt, så er det nu, vi skal prøve den her den blå prime her. Ja. Blue Raspberry. Og se, hvordan den smager. Ej, det var faktisk god. Ja. Det er en... Det er en 8 ud af 10. Ja, det er jeg faktisk med på. Jeg er selv ikke med på sådan noget der nogle gange. Og så er det nu, vi skal prøve Ice Pop. Den har jeg hørt dårlige rygter om, at den er skide dårlig. Man kan lige så... Men de er ikke færdig. Apropos rummelis, jeg har lige været nede og hente lidt. Bare lige lidt. Så. Jeg har fucking købt en hel bulle med rummelis. Det skal vi ikke. Og nu er det som sagt Ice Pop, vi skal prøve at smage. Se hvordan den er. Den her. Fik den ikke med her. Nå, sådan. Ice Pop. Ice Pop, se hvordan den smager. Den lyder rigtig dårlig, har folk sagt. Så det bliver spændende at se, hvordan den er. Og den skal vi fandme ikke have meget af, den her. Nej. Okay, vi har taget meget lidt her. Fordi Så jeg tror ikke, vi kan lide den. nej, Den dufter noget, som der er godt i. og så har vi min ven August her, som har lavet alle de her videoer, som I nok har subscribet og liket. Som Og hvis I ikke gør det, vi ved, hvor I bor. ja, bare, som han siger, bare, Hvis I ikke gør det, vi ved, hvor I bor. ja. Hvad sætter vi den her i skala? Så ved jeg ikke endnu. Ja, det er 100% en etter. En etter. Det er fandme ikke noget. Ja. Fy for fil, det er rigtig lort. Det er ren revpis. Som sagt, det her, det er seriøst den dårligste. Jeg siger, den kan slet ikke anbefales. Orange. Ja. For USA, som de andre også er. I hvert fald dem med bulen. Ja. Så ser vi, så
som I ikke tror, vi snyder, så har vi det lige her. Orange Prime. Og det er ikke vand. Det er ikke vand. Det kan jeg godt sige jer. Det er det ikke. Det kan fandme godt være, det ligner vand. Men... Det ligner det da. For helvede, mand. Ja. Jeg kan lige give jer et bevis på, at det faktisk er orange prime. I kan simpelthen se her i bunden. Vi lyver ikke, det er ægte prime der i. Ja, og som sagt, det har vi ikke lige fået sagt, men vi kom lige til at spille på bordet desværre. Så vi Ja, nok, nogen kom til at spille på bordet. så vi nok kan Jeg se. ved, hvem det var. Ja, Det var en, der hed Nicholas. ja, det var det. Så, som sagt, så er det nu, vi skal prøve den her orange og se, om den er god, eller om den er mega dårlig. Så det er lige det, vi skal sætte skala. Det her, det er min, eller... Det er min. Jo, det er August. Det her, det er min. Lad os smage lortet. Ej, fy for helvede. Det er en toer. Det er fandme en træer. Ja, det er dårligt. Jeg siger, ikke flyve til USA eller dem, bare for at smage de her Prime. Ja, vi anbefaler ikke drik det her rævepis. Nej, Det kan ikke anbefales. det er rigtig, jeg mener, Det er dårligt. ja. Jeg tænker, I godt nok mærke, hvis I kører flyve til USA, bare for at smage de her Og I Prime. skal fandme ikke købe icepop. Det Det er Icebox, jeg mener, det spilder penge. Lad være med at købe den. Og goodbye. Husk at like og subscribe. Hej hej. Ja, vi ses.